Så siger vi hej og velkommen til Starks virtuelle lederkonference 2023. Mit navn det er Anders Mundelin, og det er mig, der er jeres vært i dag. Jeg skal ligesom forsøge at holde dagen i vatter. Nu er du jo valgt med omhu, Anders. Ja. Fordi når man googler dig, så står der brug Anders Mundelin og få succes. Okay. Ja, man skal lade være med at få andre folk til at skrive en SEO-tekster. Hej Region Øst. Hej. Fordi vi skal til at ud i landet også, ikke? Fordi så tager vi simpelthen lige sådan en tur de Stark. Jamen, hej Glenn. Anders, det er ikke tilfældigvis, vi samler her i Nord og Grønland. Det er fordi, der er faktisk ikke moms nogen af stederne. Tak til Glenn og Region Nord, den momsfri region åbenbart. Yes, og det er rigtigt. Til gengæld kan man bytte sig til rigtig mange ting deroppe. Der er jo sådan den hemmelige handelsvare, ikke? Man taler jo aldrig om en pris ud fra penge. Det er mere, du ved, hvor mange køer skal du have for det, eller? Det må jeg godt sige, når jeg kommer fra Hjallerup, altså Nordeuropas største heste- og krammermarked. Jeg har jo ikke handlet noget i hele mit liv for penge. Jeg har kun handlet for varer. Altså. Nå, jeg synes, det er hyggeligt lige at komme ud og se, at selvom vi er sammen virtuelt, så er vi sammen. Så jeg synes, man fornemmer en kampgejst og en stolthed. Så har vi jo bevæget os over i, hvad man vil kalde butikkens mørke kapitel. Der er i hvert fald mørkt, der er godt nok lidt tæppe på, lavt til loftet, utrolig stille, sådan en masse båse med sådan, det er ikke sådan et halvintroverte folk eller et eller andet. Hvad er det, vi gemmer herovre, Mads? Ja, jeg er introvert, det ved jeg ikke om det er, det håber jeg ikke det er, men det her er jo egentlig prufsalt eller trælast. Det sælger der her? Det sælger. Gud! Ja. Men jeg har jo rent faktisk, det kommer I til at se lige om lidt, jeg har jo rent faktisk været ude og lave køremanier-chauffør. Der kan jeg jo bare sige, at jeg så i den gode sags tjeneste har taget samkørsel på jeres vegne for at se, hvordan det rent faktisk er, det foregår herude i sikkert hvad du, Jan, kalder den virkelige verden. Så opfordringen er her vil give videre, men nu kan I jo lige se min oplevelse af at være ude og køre med en chauffør. Godnat, eller godmorgen, hvem siger. Klokken er i hvert fald 5:30. Sidst jeg var så tidligt op, var da min datter var nyfødt, tror jeg. Men det er jo bare helt normalt her. Og jeg skal ud og se, hvordan det er her hos RDC. Det er jeg lidt spændt på. Vigtigst af alt, så er jeg spændt på, om der er kaffe. Ej, jeg må jo få sådan noget rigtigt tøj på. Ja, så du får rigtig sådan noget ud. Men jeg er jo ikke vant til det her, Vagn. Jeg synes godt nok, vi er tæt på mange folk herinde. Så jeg ville få stress, hvis jeg skulle bakke min personbil ind af den her. Ser også med et bakkamera. Sådan. Skal de være foran bilen? Foran bilen. Det der, det er min skyld. Jeg vil bare lige sige, det er min skyld. Det er fra i morges. Det er derfor, jeg ikke gør det her normalt. Er det sådan, man gør? Ja, tak for den gang. Jamen, tak for nu, Vagn. Og så, du må bare sige til, hvis du skal med igen. Jamen, det tager jeg som tillidserklæring, at du siger, at jeg er inviteret med, så har det ikke været helt galt. Nej, ikke helt galt. Ja, og der ved jeg jo lidt i min research, som jeg har talt om så mange gange i dag. Det er bare for at sige, at jeg har lavet lidt mere end bare det her i dag. Det skal bare vide. Det er i forhold til en regning. Jeg er faktisk ret imponeret over, hvor meget du har researchet i Stark. Ja, det er godt. Det er rent og skær bare for, det er i forhold til en regning kom. Så. Men så ved det. Nå, men den skal jo aftales. Den skal du jo have i træterrassebrædder, tænker jeg. Ja. Du handler jo så jeg vil gerne lige recappe. Så spørgsmålet er, salg. Er I klar til at levere markedsandel? Salg er klar. Er kommerciel afdeling klar? Vi er født klar. Er I klar i pricing? Mere end nogensinde. Er sourcing klar? Det er vi. Er logistik så klar? Logistik leverer altid varer. Og nu kan du bare tage den herfra, så kan du hænge dem op på det. Så tænker jeg, det er faktisk rigtig godt at høre, så er vi klar hele vejen rundt. Det overrasker mig ikke, så jeg vil sige, Stark er klar. Så lad os lige for god ordens skyld slutte af med en god reminder på, hvor dejlig en dag det har været i dag. Tusind tak til jer alle sammen. God weekend og en otter til.